Inden vi skal til den sidste kamp, benytte lejligheden til endnu en gang at sige tusind tak til erhvervslivet på Lolland Falster. Tak til Guldborgsund Kommune. Tak til Nykøbing Falsterhallen. Tak til Fidos Lys og Lydproduktion HLTV for at lave det her fantastiske setup. Uden jer kunne det ikke lade sig gøre, og uden jer publikum kunne det slet ikke lade sig gøre. Så tusind tak. Og vi fik en afgørelse.